Goddag. Goddag, Mikkel. Har du hørt om geocaching før, Mikkel? Ja, det har jeg. Men jeg har aldrig prøvet det. Vil du med ud og prøve at finde en? Ja, det vil jeg gerne. Lad os komme afsted. Hvad er det, de ligger? Det er en lille ting, eller hvad? Ja, en lille madkasse-agtig. Sådan, kan det være madkasse eller små nanoer, eller med bare en logbog i. Men man tager den ikke med? Nej. Man finder den, så skriver man i en logbog. Som generelt er hverandre. Det er et kompas, det der jo. Ja, det er et kompas. Det kender du jo lidt til, jo. Jamen, det er det. Du er navigatør, mand. Ja, så nu skal jeg lige se. Nu skriver den nemlig. Hvordan er det så, man bruger kompasset på et skib, Mikkel? Det kan man jo ikke klare sig uden, Brian. Nej. Det har alle sømænd. Det var sådan, man opdagede verden, jo. Det var, fordi man opfandt kompasset og fandt ud af det med nord og syd og øst og vest. Så det kan man jo slet ikke klare sig uden, fordi der er jo ikke noget, der er ikke nogen veje derude, jo. Nej, det er det. Det er det. Så har vi jo kun kompasset, og så er det den eneste måde, vi har retningen på, jo. Ja, okay, så nu tæller den jo helt forkert, jo. Gør den det? Ja, den er helt op på 27. Hvad nu, hvis vi prøver at gå deroppe af, så? Jeg tænker faktisk også, om vi skal prøve at gå deroppe af. Nu, blandt andet den her har jeg jo heller aldrig fundet før. Nej. Og det er jo et nyt sted for mig. Ja. Men når du finder nye steder, ja. Hvordan er det for dig? Jamen, det er jo det synes jeg er det mest spændende i hele verden, Brian. Ja. Fordi det der med at komme ud og så opdage de der nye steder, hvor folk bor på andre måder, og der ser anderledes ud og sådan noget. Det er jo det, der er fantastisk ved at rejse, jo. Ja. Fordi så bliver man også klogere på den verden, vi lever i, jo. Hvad siger den nu? Den vej. Nu siger den vej. Ja. Det her, det er jo styrt via GPS. Det er smart. Men har du nogensinde kunne finde rundt med en GPS? Jamen, de er jo blevet gode, GPS'erne. Fordi for 20 år siden, da vi fik vores første GPS på min fars skib, Nordkaperen, ikke? Ja. Der var det jo med en nøjagtighed på cirka 50 sømil, det vil sige 100 kilometer. Ja. Og nu nøjagtigheden, den er jo nogle få meter jo. Mm. Så det er jo en kæmpe udvikling, der har været. Fordi lige pludselig, så kan du finde ud af altid, hvor du er henne lige præcis. Så vi har problemer på den måde, at det ikke altid er søkortet, fordi vi har søkort også af papir. Men de er lavet før GPS'erne, så de er ikke altid helt nøjagtige. Så nogle gange, når vi har en GPS, og så siger den til os, nå, men nu sejler vi midt ind i land. Fordi at på søkortet, der er det hele blevet rykket, så man kan ikke altid lige regne med det. Men du har et kort også, eller hvad? Ja, der er også et kort over. Nu skal vi se, hvor vi er henne der. Nu står vi her. Ikke? Så hvis vi har ryggen til havet, så skal vi jo derovre af. Ja, den siger, der er 311 meter til den. I den retning der? I den retning, ja. Jamen, så skal vi ned og have våde tæer igen. Ja. Nå. Nå, så tager vi den lige igen her. Yep. Godt, det gør våde tæer. Så. Men nå, de kan tørre. Ja, så tror jeg, man ser, Brian, hvad siger den nu? 246 meter. Så er vi jo på rette spor. Så må vi hen over byggepladsen her, og så op til de gamle huse deroppe, tror jeg. Ja, det prøver vi. Fordi alt det er nyt. Det kunne jeg ikke forestille mig. Der er ikke nogen, der er flyttet ind endnu, tror jeg. Nej, det tror jeg heller ikke. Nej. Men det er da fedt, I har jeres sommerhus hernede. Det er da så dejligt. Og prøv at kigge ned på det der, ikke? Jo, det altså. Det ligger jo lige der. Det er, og så helt ud til vandet, ikke? Nej, det kan ikke blive bedre. I er jo vant til at have vand rundt om jer, stort set altid, ikke? Det er jo det, der er dejligt. Hvor langt er der nu? 166 meter. 166. Nu tæller den godt nok op af, men det er jo så nok, fordi at vi lige skal lidt herop af. Men der ligger ikke nogen hus nede. De ligger alle sammen oppe på skrænten her. Ja, men det kan godt risikere. Den ligger ved farfar og sommerhus. Det er sådan, jeg har set i beskrivelsen af den. Jeg kan lige prøve at gå på kortet. Er vi den blå? Ja. Men så er den ikke nede ved havet? Så viser den jo sådan set den vej nedad, men det kan ikke passe. Men den kan selvfølgelig godt ligge ned. Men farfar kunne jo komme ud, som der står i beskrivelsen af den. Ja. Jeg prøver lige at se, hvad der sker, om den begynder at tage ned, hvis vi går den her vej ned. Det gør den ikke, så vandrer den så dernede, den vej op af, ja. Som nu her, hvor vi var ved at gå den forkerte vej her. Har du nogensinde fra vilden, når I har været ude at sejle? Ja, det kan du tro, vi har. Det kan du tro, vi har. Det er næsten noget af det værste, fordi når du er fra vild, og hvis du så nærmer dig land, så skal du jo vide, hvor du er henne, fordi der kan jo ligge klipper under overfladen, eller koralrev og sådan noget. Så stopper vi. Ja. Så gælder det altid om, ligesom vi gjorde nu. Ja. Stop op. Og så lige finde ud af, hvor er vi henne? Hvor er vi henne? Og ikke at gøre det for hurtigt, fordi hvis du gør det, så kan du ryge ulykker. Ja. Fordi så lige pludselig, så rammer du et eller andet. Ja. Så man skal altid bevæge sig. Meget stille og roligt. Nå, hvad siger du nu? Den vej op af. Der må kun stige den vej op af et eller andet sted. Jamen, så tror jeg, så er det herop. Fordi når det er farfars hus, du ved. Så er det nok et ældre hus, ja. Det er et ældre hus, ikke?
Og det kan du se, det er de ældre huse, vi kommer til her. Ja. Så må vi prøve at se. Nu siger jeg, 71 meter. 70 meter. Nå. Så nu var det ikke så længe inden. Ja, 66 meter, så det er nok op omkring det træ, der eller sådan et eller andet. Det store træ deroppe. Ja. Det er jo så, fordi jeg genkender det, ikke også? Ja. At jeg har prøvet det før, hvor, ja, hvor man har søgt, så man ved til nogenlunde, ja, hvad terrænet kan være, og hvad det kan, ja, være for noget, ikke også? Så altså, jeg synes jo, det her det er spændende. Men har du ikke røget på det der Pokémon? Jo, jeg har prøvet lidt af det, men det var ikke lige mig. Nej. Så det, synes jeg, det her altså, det er helt ærligt, ikke også? Det ser lidt tosset ud. Ja. Fordi ude, hvor vi bor på, derinde i Københavns Havn, der kommer de jo gående sådan her. Og de er jo ved at gå i havnen, de der unge mennesker, ja, jo, ikke? Fordi de går der og kigger ned i deres telefon hele tiden, ikke? Ja, det var det. Og præger mere og mere, den var jo så... Ej, prøv at tænke, hvor præcis den er. Ja. Det er jo helt vildt. Det er rimelig præcist. Hvad siger den nu? Nu siger den 5 meter? Ja, 5 meter. Hold og det er sådan cirka her. Og hvad så? Så nu skal vi finde... Ja. Hvordan kan det se ud? Den er lige her. Hvordan vidste du det? Der lå en sten der. Prøv at se, hvad der er inde i den sten. Der er et hul. Det er der også. Har du været for? Har du snydt? Nej, det har jeg faktisk ikke. Har du ikke det? Jeg har så geocachet i så mange år, at jeg har lært, hvordan de kan se ud. Er det rigtigt? Det er derfor. Så nu står der så fint. Nu har jeg så... Hvad der er godt nok et skriveredskab i. Den lille blyant, den lader vi lige lægge. Ja. Skal jeg holde den? Ja. Så skriver man så her. Nu har jeg så min egen guldpen med her. Ja. Så skal vi lige have... Jeg tager lige et eller andet. Du kan jo ikke med de kolde fingre der. Jo, det skal nok. Ja. Skal jeg tage lige min telefon op og lægge. Hvor fanden fik jeg gjort den der? Den er i lommen. Den har vi her. Så kan vi lige bruge den til at skrive på. Så skriver jeg mit... hvad har vi der i den? Ja, det er 7. Den 7. Ja. Ja. Den 7. i... 2017. Og så skriver jeg det jeg bruger som mit... OZ0BJ. Og så skriver vi lige her. Hvad er det for en kode? Det er min italiener inde på geocaching.com. Okay. Og så logger jeg den via min telefon om lidt. Ja. Og så kan jeg skrive i, at jeg har gjort det sammen med dig. Okay. Så OZ? Det er det, jeg bruger, ja, når jeg skriver her i de her logbøger. Det ville jo, hvis man var til søs og skulle kalde på radioen, så ville det være Oscar Zulu. Skal vi lige have den rullet rigtig sammen, for det er jo synd, at... Så kan man se, at der har været andre der. Der har været andre hernede, ja. Ja, ja, ja. Og... Ja, det vil sige, at der er nogen, de har logget den 27. i 8. 16. Så det er lang tid siden, hva'? Tiden, ja, den går. Ja. Men når jeg tænker på, når du siger, tiden den går, ja, har I noget tidsfornemmelse, når I sejler? Ved du hvad, vi aner ikke, om det er mandag, tirsdag, onsdag eller søndag, når vi er ude på de der lange, fordi det følger vi ikke så meget med. Nej. I, fordi hvis man så er i nærheden af land, så gør vi jo, fordi så ved man, om så er butikkerne åbne og sådan noget. Ikke? Ja. Men når vi er ude på de der små øer eller ude til søs, så kan det være den ene dag eller den anden dag. Det gør ikke det store. Og jeg skal lige se, at det sidder rigtigt på. Det er godt. Nej, det var jeg kunne se, den sidder skævt. Den er ved at være rusten, så den skal snart skiftes. Ja. Men se, så ligger vi den her ind igen. Sådan. Og så vender vi lige den her på hovedet. Så. Så ligger den klar? Ja. Og det er jo sådan noget min hobby. At finde nye steder. Og det her, det er jo et nyt sted. Det er jo så for eksempel et fint sommerhus. Ja. Og så har vi jo en kanon udsigt herude, ja, over vandet, ikke også? Det er det. Men det er jo det, der er det gode til. Så kommer du jo også nye steder hele tiden. Ja. Og nu skriver jeg lige logbogen her om lidt, når vi, ja, lige er færdige med interviewet, ja, her. Men altså, jeg synes jo, altså det er fascinerende, det er jo udsigten her. Ja. Og det lille hyggelige sommerhus. Ja. Ja. Der, det var jo et lille hyggeligt sommerhus, ja, ligesom dit. Ja, det er det da. Det er lidt større måske, men... Det minder meget om. Ja. Men jeg synes, det er nogle små hyggelige sommerhus. Ja, det er dem her, de er altså fine. Ja. Så det er ikke alle de her nye.